Uanset næsten, hvad der sker i denne by, så er han der. Uanset hvem der er i nød, hvem der har behov for en hjælpende hånd, så er han der. Enten det er kajakklubben, eller HMH, eller nu som i dag, Lions, der har brug for at få hjælp, så er det kun et spørgsmål om at henvende sig én gang, så stiller han. Og han slider og slæver som et bedst, mens han er der. Vi er utrolig glade for i Lions, at han for nogle år siden var med første gang og har været der siden. Og vi synes egentlig, at sådan et 1. maj arrangement, der hører han med, fordi han har en utrolig væsentlig opgave. Han sørger for, at I får mad. I hvert fald den varme del af den. Det er utrolig glædeligt for mig at kunne præsentere årets initiativprismodtager, Jørgen Petersen. Kom herop, Jørgen. Værsgo. Ja. Tak for det. Tillykke, Jørgen. Jeg håber, du bruger pengene godt. De er brugt. Det er godt. Så. Så har vi et lille bæger her, som du får lov at have i et år. En vandrepokal. Skål, Jørgen. Jeg skal ikke pusses vel. Nej. Og der er en, som du får lov at beholde. Tak. For evigt. Tak. Ja. Så plejer vi at give en buket blomster. Men vi har hørt, at du ikke er så god til blomster. Du er meget bedre til det her, så det håber vi, du bliver rigtig glad for. Det er vi også. Værsgo, Jørgen, og tillykke. Nu er det en færnemænse, der kan godt bruges, men en færnebranker er ved bære. Nej, hun er til at bare. Vi får bytte det. Ja, nej, det kan jeg sagtens klare. Rigtig tillykke. Tak for det. Ja. Henrik, du er godt i gang her. Nu står du ved siden af en af dine hjælpere her, Jørgen. Hvordan er Jørgen at arbejde sammen med? Jørgen er en utrolig dejlig fyr at arbejde sammen med, fordi han har jo efterhånden fået en helt utrolig erfaring i sådan et stykke arbejde som det her med at organisere og lige vide, at når det skal på grillen, og det er på det tidspunkt, så kører det bare. Det er lige meget, hvornår man møder op til noget, enten det er Lions eller det er HMH, så møder man Jørgen alle steder. Er han sådan en institution i Maribo? Ja, det kan man godt sige. Jørgen er altid frisk på pletten, når der er brug for nogle frivillige folk til at hjælpe til med sådan et stykke arbejde som det her. Så man kan godt kalde ham en institution, ja. Helt sikkert. Men det er jo en mand af meget få uger. Det er det. En mand, der lever stille og godt, men han er et rart menneske. Utrolig rart menneske at være sammen med. Men du kan jo se, at der er travlt her, så det er jo nok et spørgsmål, vi kan få fat i Jørgen lige når han står her og hører, hvorfor han er i grunden med i alt det her arbejde. Det kan vi. Tror du, vi kan det? Det er jo hvad, hvis jeg nu stiller mig ind ved siden af ham. Jørgen, jeg står lige og taler lidt med Henrik her, og spørger ham, hvorfor du altid er med der, hvor der sker noget. Jamen, det er en interesse. Det har det sådan set godt med. Og det er årsagen. Når man kan hjælpe nogen, så skal man hjælpe til jo. Men det er jo lige meget, hvornår Lions Klub kalder, eller HMH eller noget, så er du altid... altså, det er lige meget, hvornår man kommer til mig, hvor der er et arrangement, så ser man dig. Ja, herregud. Nogen skal jo lave det. Ja, han er en personlighed, vil jeg sige. Og så er han, for det nu bliver jeg kaldt Jørgen Fætte jo, ikke? Mm. Det er i hvert fald ikke, fordi han er nogen fedtrør. For jeg snakker ikke folk efter munden i hvert fald. Men han er en hyggelig mand, og også at arbejde sammen med. Og han kan være ondskabsfuld, hvis man træder ham over til han. Men en time efter, der er god. Nej, en halv time efter, så er han ski god igen. Men når man ser alle de arrangementer, der foregår i Maribo, så er Jørgen næsten at se alle steder. Hvad tror du, det skyldes? Jamen, han er glad for at gøre et godt stykke arbejde. Og det er ikke for at berige sig for det eller noget. Han er simpelthen bare altså et godt menneske. Han er et godt menneske. Simpelthen. Hvordan var han at arbejde sammen med? Der var han også en fin fyr. Bortset fra, som jeg siger, han kunne blive arrig og sådan og som jeg siger, for det har ikke blevet kaldt fedt overfor arbejdsgiveren. Han har altid gjort røv, og vi har med løn og alt muligt. Nu står vi og siger, John, du kender jo også ham.
Jamen, det gør jeg. Hvad kan du sige om Jørgen? Altså, jeg ved ikke, om det er hans livshistorie, vi skal have, men jeg kan sige, at jeg kender ham fra barnsben. Og grunden til, at han er Jørgen Fedtbrød, det var fordi, vi gik jo i skole sammen med ham. Han har altid et stykke fedtbrød med på arbejde, eller med i skole, og han kunne godt lide fedtbrød. Så blev det hængende som navnet. Ellers senere, da jeg så kom hjem og traf min kone, som spillede håndbold, der var han altid med i hallerne og servicerede på den ene eller den anden måde. Var der noget galt, så spurgte jeg lige Jørgen, kan du ikke lige klare det der? Jo, det kunne Jørgen godt, og det gjorde Jørgen altid. Skulle de ud og spille kampe andre steder, så kørte Jørgen for dem, og han var altid med i det der. Ja. Mangler der den type mennesker i dag? Absolut. Der mangler. Altså, nu kommer jeg ikke så meget i sportsforeningerne mere, som jeg gjorde dengang min grunde. Men altså, der skulle være nogle flere af den slags der. Han var altid velvillig, og han var aldrig noget brok. Det ordner jeg, sagde Jørgen, og så kørte han derudad. På vegne af forsamlingsbygningens bestyrelse skal jeg have fornøjelsen af at uddele prisen i år. Den blev indstiftet i 1996 på repræsentantskabsmødet, og i de følgende år har følgende foreninger modtaget prisen som den første Nørregade Teatret, og så Museumsbanen og senest Maribo Miniby. Vi har i år valgt at uddele prisen på Arbejderbevægelsens kampdag her den 1. maj, dels på grund af selve dagen, men også i høj grad hensyn til den person, som skal modtage prisen. Vedkommende har været stort aktiv for arbejderbevægelsen gennem hele sit liv, og er det stadig. Og det er blandt mange årsager til, at vi netop har valgt denne dag til prisuddelingen. Og jeg skal komme tilbage til prismodtageren. Gennem flere år er han aldrig gået af vejen, for især når det skulle synges med mere for den ældre generation rundt omkring på plejehjemmene. Altid behjælpeligt, når det skulle arrangeres til forskellige arrangementer, både af kulturel karakter, men også når det galt inden for arbejderbevægelsen. Malerforbundet har nyt godt af hans arbejdsgiver, ligesom FOA gør det nu. Han har siddet i byrådet, han har været medlem af Sparekassens repræsentantskab i mere end 12 år, og sågar været formand for forsamlingsbygningens bestyrelse. Nu er det den tværfaglige efterløns- og pensionistklub i Maribo Holby, som nyder godt af hans arbejdsindsats. Og det er en blandt mange grunde til, at vi i bestyrelsen for Arbejdernes Forsamlingsbygning tildeler Richard Petersen Kulturprisen 2000. Så vil jeg gerne bede dig komme herop og modtage prisen. Det går i gang. 2.000 rigtige danske kroner. Og et billede, som du nok vil sætte pris på. Maribo Domkirke. Ja, er der en gang til det. Det er mig en stor ære i dag at få denne erkendelighed. Det er ikke alene i arbejdsbevægelsen, jeg har haft mit grobund her. Jeg har også 50 års jubilæum i år som majbonit. Det er lige præcis det, i denne tid her, 50 år siden, at jeg kom til Maribo. Og jeg blev hurtigt indfanget af foreningsarbejde, som jeg startede med min læretid som malerlærling i Roskilde, og fortsat så, da jeg kom her til Maribo. Og det har været mig en stor glæde at være med til det arbejde. Det var mig en stor sorg, da jeg som formand måtte sælge Byfogedgården, være med til at sælge Byfogedgården, må jeg sige. Men jeg har også måttet kæmpe for, at vi kunne beholde pengene. Og der var kræfter i gang en overgang på, at vi skulle have udbetalt de penge til de forskellige foreninger. Og det var jeg meget modstander af, da jeg mente, at det kunne gøre mere gavn for fremtidens unge og organisationer ved at kunne lave et fond, hvor vi havde de penge stående. Og det er, som Jan han siger, 500.000 kroner, vi har, og kan godt må med renterne af hvert år. Og jeg er meget glad af denne tildeling i dag. Tusind tak. Tak alle sammen.
1. maj er Arbejderbevægelsens internationale kampdag, og her i DUI-huset, ja, der gør man klar til at skal afholde de politiske og de faglige talere. Og en af de ting, som i hvert fald står på dagsordenen, det er jo den nylig afholdte kongres, hvor man har gået ud og anbefalet et ja til euroen. Det er jo et af de emner, som overskygger de politiske og de faglige talere i dag. Det vil vi komme til at høre senere, når vi kommer rundt de forskellige steder. Det er DUI-huset, og det er i Forbundshuset i Maribo. Og nu skal vi ind og høre på, hvad det er, de har at sige. Det er slide slægters fane over fronten hvid og bred. Den skal ungdommen ildne og mane, den skal knuse hver grænsernes led. Den var forrest i fredelig færden, den var forrest i stormklokkens klem. Den er fanen, der favner hele verden, i dens folder er fremtiden gennem. Jeg har glædet mig meget til at fejre 1. maj sammen med jer. Det er jo første gang i det nye årtusind, at vi samles til denne arbejdernes kampsdag. Traditionen om at samles på denne dag for at drøfte med hinanden, hvor langt vi er nået i vores kamp for at sikre alle mennesker rimelige vilkår, og solidarisere os med dem, der har det dårligere end os, både nationalt og internationalt, er jo heller ikke mere end 100 år. Så selvom vi går ind i et nyt årtusind, så er det ikke det hele det sidste årtusind, man fejrer af dette. Mange de mener alligevel, at denne tradition har overlevet sig selv. Hvis kamp er det, der udkæmpes? Og er vi ikke så privilegerede i vores nuværende samfund, at det ikke giver nogen mening at samles og fejre en sådan dag? Er der overhovedet flere arbejdere tilbage i det danske samfund, som vi kan solidarisere os med? Er det ikke sådan, som L.O. Thomas sagde engang, at vi har sejret af helvede til? Ja, det er jo nok rigtigt, at der ikke findes så mange mennesker mere i vores samfund, som bliver kaldt arbejdere. Men det betyder jo ikke, at der ikke fortsat sker en stor udskilning af de svage grupper i vores samfund, og at der fortsat er behov for, at der fortsat er mange mennesker, der bliver nedslidt på vores arbejdspladser. På verdensplan er det fortsat sådan, at den største del af vores verdensbefolkning, den lever faktisk i fattigdom. Så både på det nationale og på det internationale plan er der mange mennesker, der fortsat har behov for, at vi viser dem vores solidaritet. Den 28. september, der skal vi nemlig sige ja eller nej til, om vi vil deltage fuldt i eurosamarbejdet. Vi skal stemme om vores lands deltagelse i den fælles mønt. Et ja til den fælles mønt vil være det bedste bidrag til en fortsat vækst i det danske økonomi. Desuden så mister vi altså indflydelse ved at stå udenfor. Ved ikke at være med, lader vi andre lande bestemme over en politik, som vi af hensyn til landets økonomi alligevel er nødt til at følge. Det har ikke været særlig meget frem i debatten, hvad det er for en indflydelse, vi mister ved at stå uden for euroen. Men på grund af vores forbehold, så deltager vi altså ikke i den europæiske centralbank og i det, man kalder Euro 11-rådet, hvor de 11 eurolande, som der i øjeblikket er med, koordinerer deres holdninger til en række politiske emner, inden disse drøftes i ministerrådet. At vi ikke er med i centralbanken gør, at vi ikke er med til at sætte det europæiske renteniveau. Uanset den omstændighed, er vi dybt afhængige af dette renteniveau, og er nødt til at lægge den danske krone op af dette renteniveau. Danmark kan godt stå uden for den fælles valuta. Men ønsker vi at fastholde tilliden til kronen, så må vi betale med en højere rente. Det er ikke godt for beskæftigelsen, og det er ikke godt for den enkelte borger. Derudover må vi forvente, at de 11 eurolande fremover vil koordinere flere og flere af deres synspunkter, inden Danmark og de 3 andre lande, der står udenfor, bliver orienteret og spurgt. Herved mister vi indflydelse på hele udviklingen i EU. At fastholde sin egen myndighed i en verden med en større og større koncentration af kapital hos nogle enkelte spekulanter, det udsætter altså samtidig Danmark for den fare, at nogen skulle finde på at spekulere mod vores valuta. Vi så det ske i Asien for nylig, og det kan komme til at ske for os. Der vil vores økonomi og velfærd være bedre sikret i en stærk valuta, som størstedelen af Europa har tilsluttet sig. Et ja til euroen den 28. september vil samtidig sikre de virksomheder,
der arbejder på det internationale marked, et bedre udgangspunkt og bedre konkurrencemuligheder. Jeg skal derfor herfra i dag varmt anbefale, at I stemmer ja ved folkeafstemningen. Men hvad skal vi egentlig med et rent kvindeforbund? Tja, det er der mange, der spørger os om. Er den tid ikke for længst forbi, hvor der er brug for sådan en adskillelse? Og hvorfor lægger jeg ikke bare sammen med SID eller et andet stort forbund? Der er der jo så mange andre, der gør. Og svaret er ret enkelt, nemlig fordi kvindelighed er et meget centralt begreb i vores forbund. Det synes vi ikke, der er i andre forbund på samme måde. Og med kvindelighed, så mener jeg ikke feminisme, men alene den særlige måde, at kvinder tænker på og handler på. Og det er nogle af de ting, vi godt vil bevare fremover. Og fordi kvinders rettigheder og kvinders særlige behov ligger os så meget på sinde, så er vi faktisk blevet ret dygtige til at gennemskue de mest udspekulerede forsøg på forskelsbehandling af kvindernes rettigheder. Og vi er faktisk ret gode efterhånden til at bide os fast. Og beviset for denne påstand er nogle af de mange faglige sager, vi rejser, og også vi vinder. Jeg må bare nævne et par af de nyeste. Et af vores medlemmer blev syg under en graviditet, og fik faktisk kun udbetalt sine sygedagpenge. Vi mente ikke, det kunne være rigtigt, og vi rejste sagen og vandt den. Resultatet af afgørelsen er, at bliver man syg, mens man er gravid, så skal man fremover have udbetalt den fulde løn efter de gældende sygdomsregler. Og det vil i mange overenskomster sige, at man så skal have sin fulde løn. Umiddelbart er det en stor sejr for os, men så sandelig også for de kvinder, som arbejder på andre typer af overenskomster. Der skal ikke herske nogen tvivl om, hvor min holdning til en fast forbindelse ligger. Vi skal selvfølgelig have den etableret så hurtigt som muligt til gavn for vores landsdel, men så sandelig også til gavn for hele landet. For på den måde, nu efter Øresund kommer, og vi i forvejen har Storebæltsforbindelsen, jamen der kan vi skaffe et centrum omkring København til gavn for Norden og til gavn for Danmark. Men som landsdel vil det som sagt være bedst, hvis vi får den fast forbindelse hurtigt. For hvis ikke, så vil vi ikke kunne trække erhvervsliv til. Ja, vi kan måske ikke engang holde på det erhvervsliv, vi har i forvejen. Men vi skal selvfølgelig være med på, at der skal gøres en indsats. Forbindelsen alene gør det ikke. Der skal være sammenhold kommunerne, arbejdsgiver og arbejdstager imellem, for at vi kan skaffe et resultat, der gør, at vi får den forbindelse. Svend Aage Hansen, du har været til Socialdemokratiets kongres som formand for kredsen. Der var en klar enighed blandt de tilstedeværende, at man skulle bakke op om statsministerens anbefaling til et ja til euroen. Men der er jo en usikkerhed hos de socialdemokratiske vælgere. Den kom ikke til udtryk blandt de socialdemokratiske tillidsfolk på kongressen. Hvad er årsagen til det? Jamen, jeg tror, at mange af de der tillidsfolk, som var det er jo nogle af dem, som har hørt meget om det, og så dem, mange af dem, som er usikre. Jeg tror ikke, altså selvfølgelig er der nogen, der er direkte imod det, men jeg tror også, der er mange, der er usikre, som ikke har taget stilling endnu. Og det er et meget, meget stort arbejde fra i morgen af, og så frem til den 28. september, at få taget en dialog med dem, få holdt nogle arrangementer, nogle møder rundt omkring, hvor man får gjort opmærksom på, hvad det vil sige, og hvad konsekvenserne er det, uden at lave nogen skræmmekampagner. Altså man direkte får orienteret folk om det, det tror jeg, det vil kan rette det op. Men det, at der er et så massivt pres for et ja til euroen, bekymrer det ikke jer som socialdemokratiske tillidsfolk, at befolkningen stadigvæk er så usikker? Jo, det er da klart, og det som, at der var nogen, der var uenige i, at man skulle have haft den nu jo ikke, og der er også mange, der blev overrasket over, at det kom, at vi skulle have den allerede nu. Jeg ved, at vi var på amtsrepræsentantskabsmøde lørdags i vores amt, og der havde amtsbestyrelsen, der havde vi et forslag om, at vi skulle tage en prøveafstemning. Og det blev der stillet forslag om, fordi vi var kommet uden for dagsordenen, sådan som man fik væltet det. Det viser, at der er nogen, der stikker hovedet i busken, som ikke kan tåle det og viser at tage den stilling. Og det vil jeg da meget gerne have haft med til kongressen som baggrund.
selvom det ikke er bundet mandat, og se, hvordan at befolkningen de har reageret på det, hvordan at de almindelige vælgere har reageret på det. Og det er jo det, som vi så ikke har set endnu. Det er det, vi ikke har set endnu, hvordan det ser ud, når først vi kommer rigtig frem og får taget debatten. Men da vi kom på kongres i går, der var mange flere end de 14, som der er selvfølgelig også nogen, der så ikke har markeret hverken det ene eller det andet. Men der er mange flere end de 14, da vi kom, som var usikre. Men jeg synes, der blev lavet et rigtig godt stykke arbejde for at markere, at det var det rigtige at gøre det her. Og jeg vil specielt hæfte mig ved, at der var en 8-10 fra Socialdemokratisk Ungdom, som gik på talerstolen. Nogle af de unge mennesker, som har nogle holdninger til det her, og som heller ikke laver skræmmekampagner. Og så nogle af de unge folketingsmedlemmer, Lotte Bundsgaard, Pernille Blak og de mennesker der, som også varmt anbefalede det. Jeg tror, vi skal helt op i efterlønspensionistrækkerne for at finde de rigtig store grupper af dem, som siger nej. Og det kunne tænke sig. Det tror jeg i og for sig, det er mere på følelser, end det i og for sig er på konsekvenser af at være medlem af den fælles mønt. Der var vel også en lidt usikkerhed omkring, hvad var det i grunden, man stemte om? Var det, om man skulle sige ja til euroen, altså opbakningen til det, eller om man skulle have en afstemning? Ja, jeg blev på Amtsrepræsentantskabsmødet konfronteret med en kredsformand, som sagde til mig, nu i morgen, så skal vi så op og stemme, så skal vi se, om vi det hele taget skal have den afstemning på kongressen. Jeg sagde også, at det er jo altså en fejl, for det er altså ikke, om vi skal have den, sagde statsministeren. Han har i sin egenskab af statsminister stået på talerstolen og sagt, at vi skulle have afstemning den 28. Det skulle vi have haft uanset udfaldet i går, det er jeg helt overbevist om. Det kunne ikke have været trukket tilbage af afstemningen alligevel. Hvis der viser sig stik imod, hvad de socialdemokratiske tillidsfolk anbefaler, at det skulle blive et nej, vil vi så se et valg bagefter? Ikke ifølge statsministeren. Statsministeren har sagt direkte for 1,5 døgn siden, at selvom det blev et nej, så er det ikke meningen, at man skal gå af. Alligevel så vil han arbejde for at forsamle tropperne igen. Fordi det er ikke et grundlag for at gå af på, siger han.